meget fucking... Holy... What the fuck? Så hun så så fucking weird ud, da jeg kom ind. Hun lignede legit nudist. Hvor er det så, jeg kan få et eller andet ud, de her folk gør? Kan være, der gemmer sig en hemmelig giftet Pokémon. Nogle af de ansigtsudtryk der. Kan jeg ikke tage dem fucking seriøst. På et virkelig til at få noget af, at blive en lort trænet op. Og få en Gardevoir, der virkelig være godt. Jeg var bare noget vand på Pokémon til. Jeg kan ikke give min fucking køl i det der Miracle Seed der. God damn it. Oh. Jeg tænker nok, det går. Magical Leaves. Oh no, the splash is too effective. Stadio, sure, jeg er sikker på, at vi nok skal kunne håndtere det. Camouflage. Okay. Så det så, at... Ja, den ikke er en Water-type længere. Lad os prøve at lave en... Et Draining Kiss. Hey, that's pretty good. That's pretty good right there. That's pretty damn good. Oh. Yeah, that's pretty effective. Slettet op og lært lige. Jeg er sikker på, at lad os se, hvor jeg godt klar det er. Altså, Draining Kiss. Åh, nej. Nej. Åh, oh, thank god. Thank fucking god. Åh, oh, dang, det var godt, det der. Damn, the goat, not safe for work. Sure. The Draining Kiss will kill them all. At least I hope so. Så er det ville have været lidt bedre med Magical Leaf her. Jeg tør ikke tage satset. Prøv. Ja, jeg tænkte nok kunne gøre det. Ja, yeah. That's safe for work, let's fucking go. Fik en test. Tror vi ikke, det var specielt, eller? Yes. Yes. Sådan der. Dude. Shit også. Magical Leaf bliver fucking effektivt her.
sticky hold. Also get a sticky hold onto these. Hidden power. Det var dragon type hidden power der. Åh nej, det regner. Oh, nej, så kan den bruge et vandangreb, som er stærkt næste runde, hvis den får lov til at overleve så længe. Ej, W ud, ikke så? Nu er det tentakul, du kommer bare. Fordi vi er forberedt. Med confusion. Ja, så kan du lære det. Det er egentlig lige sådan kort, at det var regn, der fik den der til skade. Imagine that. Uff. Ups, det vil jeg i hvert fald op. Nu siger det også, at man ikke skifter. HV på det, det kommer til at være nok. Fuck! Not safe for work. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg tænkte på. Bedste Pokémoner. Ej, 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 det gør ondt, det der. Dø, din fisk. Jeg kan ikke glemme at tænke over Fairy-typen. Så så har vi en anden ghost, som udvikler sig. That's what I'm fucking talking about. Hey, wait, whoa. Okay, okay. Chiller bare. Wow. Yeah. Look at this. You ain't got nothing on this, my man. Oh. Lad os mig rundt, Dennis. Lad os mig rundt, Dennis. Giv fucking godt, Kat. Jeg ved med, at jeg så går til alle mulige mærkelige steder. Hvor det ikke må være. Lige bag mine ledninger, hvor han godt kan lide at tykke i næsten alting, så det ikke... Jeg holder meget øje med ham. Hey, du. Ham skal tykke der. Ja. Chunky boy. Sådan. Oh no, it's a double 5 star. Men den er hurtigere end mig. Uff, det
kan vi ikke, det kan ikke have det der. Jeg er sikker på, at Linda godt kan tænke. Ja, Linda er strong. Strong. Så giver vi lige den lille shadow ball der. Ja, og lidt på at se den her step shadow ball der. Ja, W2, ja. Ja, jeg bliver nok ved med at fucking bruge fucking pots ind til at... Jeg... Vel, mærkerne er der, men formen er der ikke rigtig. Okay. One shot. You go down. Everybody goes down. Down to downtown. Hvad var den sagde den gamle der? Sure, jeg er sikker på, at det er bedre end så meget andet. Lige. Nej, jeg kan sige ikke mere. Den anden virker så godt mod min elektriske zebra. Jeg er næsten ude fra efter, hvad jeg har set lige nu, at den er en meget fysisk attacker. Det hjælper ham lidt, ja. Wow, det er intimidate, der lavede din fucking røv. Din boss. Det er en fucking bro. Okay, boss. King Strike, huh? Yeah, that's kinda good. That is kinda good. Oh, new encounter there, huh? But I would check in. That is it. Han siger, han ser noget med at se ændre på en skærm. Det er jo alt for lazy, det er en faktisk at prøve et billede ind på skærmen. Ej, herinde har jeg sgu også været. Jeg var ikke huske, hvor jeg har været henne. Den der i den samme fucking record session der. Som sidste gang, jeg var her. Jeg var tid til at gå op og heal. End det nu lige er. Derop. Med ham der. En graveyard begynder at blive lidt crowded, synes jeg. Kæft, mand. That one really hurt. Hvordan fanden klikker du? The egg watch it making sounds is about to hatch. Ah, fed.
tænker jeg gud med, hvad der jeg har lige pt. Eclipse har virkelig et godt tag på den her verden, og selvom de virker virkelig som pushovers. Hvorfor klikker det ikke snart? Giv mig det klik. Jeg vil have det klik. Klik, klik. Åh, jeg kan få den counter herop. Oh well. Ja, yeah. Jeg er min fucking zebra. Det er nok godt, hvad der ikke er. Det er ikke super effektivt, men der er ikke haft sig ikke stab på. Åh, oh, okay. Bare har flint der udstedet for. Det er en god idé. Se på Linda og sidde lidt for langt tilbage. Alligevel. Ah. Don't fuck with Linda, she's still mad. Nå, nej, Linda bliver ude. Linda bliver ude. Men baggrunden, de er fucking cool. Jeg er stadig ikke færdig at prøve så meget arbejde ind i. Det er irriterende. Det er en okay cool film. But there are no Team Galactic though. Okay, Substriker. Fucking tackle den spøgelse. Det spøgelse, den spøgelse, det spøgelse. Du tror til, det vil effektive min zebra. How foolish. I got this. Are you? Just a little miscalculation on my part, you see. Så skulle jeg også snakke så meget ind i sin fucking dansk video. Ja, vi skifter. Switch, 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 switch. You see, Torch song. Så går over. Ja, så tror det hjælper dig. My flat fuck kill anything. I'll tell you that. Hvad tid er healet? Sådan der. Okay, Substriker. Well, igen, min Gary har ikke rigtig lært nogen overtype moves, så selv hvis jeg brugte den, så det gør sig super effektivt mod det her. Og what are the chances? Sunlight? What fucking sunlight? Well. C-
critical hit, you bitch, you out. You see, you don't talk to me. Oh, Dragon Rage. Det er noget, der altid er fucking robot. Okay, de bruger bare hver en fucking Team Rocket. Bro, what the fuck? De kunne mindst lige have haft sådan en anden theme. De kører også bare fucking poison. Jeg må snakke om poison. Jeg må snakke om poison. Du tager den her slange med dig i graven, hvis du rører, hvilket du gør, fordi du er en stærk, stærk zebra. Du kan overkomme den her gift her. Jeg skifter dig stadig ud. Kom ind den der. Fucking burn that bitch down to the ground. Hey, you died, snake. You are dead snake now. Og vi ønsker en fucking antidote, vi kan ikke have. Stomp. Jeg tror faktisk, det er rimelig godt på den. Det er en quick attack. Yes. Og så læser vi i Bibelen. Og så er vi færdige. Jeg er sikker på, at der er mange ting, som du er flere nøje for. Jeg håber ikke, det er sådan noget, at man mister liv i flere trin, jeg tager. Jeg synes ikke også, at den viser mig det. Just saying. Fucking æggeudklækker. Jeg sidder just about to ask, men det kan også godt være, at det ikke betyder en fucking skid, at den bare siger det, da jeg fik den også. Så vil du bare være spark til mig, din lille galning. Jeg skal da gøre den fucking XP Shadow. You fucking god. Er det ikke en wall type? Vi satser. Det er det snikker, stab. Vi tæller ikke så godt mod stød. Lillip. Sure, why not? Aggress type. Ja, det er rigtigt, det er ikke så effektivt. Hold op. Jeg fortsætter bare med fucking at charge den. Sikker på, at jeg nok skal... Hvorfor vil jeg det, for jeg gerne have min fucking zebra confused? De er fucking godt, mand. Næh. Jeg kan ikke klare det. Altså. Fuck you. Critical hit, you say? Yeah. Take. Also, die. Jeg kan stadig ikke skifte.
Den brugte jeg mit originale team, kan jeg huske. Men der gik jeg så efter mine team members. Burn, baby, burn. Jeg ved, at den også godt kan lære. Åh, jeg synes, det var så skide sjovt, den godt kunne lære det. Og så synes jeg, at jeg gav den charcoal, og fordi den godt kunne lære det, så den godt kunne få lidt step. Sand attack. Nah, fam. Nah. Hvis der er et mus, som jeg er træt af at høre om, så er det kraftigt med sand attack. Yes. Det burde være fint. Det er nok vand åben, så. Dream on, bitch. I'm here to fucking sucker punch you in the face. Der skal jeg lave en triple battle. Det er Cooper. Lidt af irriterende. Heldig så er Linda. Linda kan gøre alt. Linda er en stærk. Stærk flatfuck. Lumbre. Det er vist nærmere på mig, ikke? Jo, det er så. Det bliver bare ved. Men det er sådan neutral. Fordi at den også er græs. Det er det vel. Nej. Jo, det var bare critical. Okay. Tip striker, be kinda goaded. Som jeg er disappointment, be kinda goaded, det er det, som de kaldte den først. Scraggy. Altså, troede jeg fucking... at disappointment ville klare sig så godt. Der er jo sådan lidt en grund til at kalde den det, som jeg gjorde. Okay, du sidder til et flame charge. Hvad det betyder? Jeg kan ikke bruge det, okay. Og så charger jeg det bare med elektricitet i stedet for. Deal with it. Hey, der er sin egen film. Og så paralyzen. Agility. Og nej, den er hurtigere. Den kan sikkert tage mig hurtigere, end jeg kan tage den nu, men det er vel ligegyldigt, når den alligevel dør. Boom. Min Seabok er sagtens træet på en fucking poison slang. Åh, ja, det er rigtigt, ja.
doesn't matter. Ingen jeg helt ved, det gjorde. Kan ikke bevæge sig? Yes, learn it, stupid snake. Ja, kobra. Solrock. Igen, jeg må lige skifte. Jeg kan lige overhovedet tænke over det. Som jeg faktisk har tilladet til at gøre det. Rockslide, oh. Kunne godt gøre et rimelig godt nummer, der. Vi skifter over til Linda. Snart fucking Zap Ghost type move nu. Åh nej, hun kan ikke blive hurtigere. Hvad skal vi dog gøre? Fuck off, Solrock. Ja, yeah, fuck you, fuck you, fuck you. Og nu samler du sikkert Kyogre alligevel. Den der animation der. Hold. That's cut seat, der er kinda god. Jeg elsker, at man bare stadig står der i defeat. Holy. That's kind of funny, not gonna lie. Jeg ved ikke den der Team Rocket reference der, men bare hvad Kyogre lige gjorde. Kan altså bare lige sin lille bold på sådan op. Ja, jeg kan bruge for den. Hvorfor hjælp du ikke din idiot? To. To. Hey, yo.
gjorde ikke en fucking skid. Er det ikke justet, som han plejer at være? Det var der galt med ham. Ej, se mad, se mad. De er fucking gart, mand. Protector. Er det en af de der... Hvad er det, vi kalder dem? Ah. Tager ikke right on. Pretty useless. Nå, lad os se, hvad jeg kunne have fået. Det er fint. Det er så fint. Ja, jeg har det fint nok med, at jeg ikke fik det der. Det er helt fint. Jeg er ikke ked af det. Holy. Der på dem. Okay, okay. Så det er sådan her, eller? Okay, okay, okay. Så en lille bitte vandpuzzle her. Nå, det er den der, som jeg skal dig, okay. Eller hvad? Undvikle det her lort. Nej, jeg skulle bruge den indtil. Okay. Yeah. Time to feel the wrath of my angry ass zebra. You ain't got nothing on this zebra, man. Oh, jeg synes stadig, at han gør det, hvor dog. Horsi, ja, ja, easy peasy. En tip strike kan bare one-shot alting. Den er strong. Tentacruel. Den kan da ikke one-shot den, men... Det kan i hvert fald gøre et forsøg. Meget godt forsøg. Nå. Pitiful. Kun lige omkring... lidt under en tredjedel af mit liv. Pah! Easy. Easy. Ja, du bør fortælle mig, at smart det var det godt, det var det godt. Nå, så er der flere vandpuzzles, ja. Oh, vent hvad? Og jeg kan også følge på dem her, oh. Jeg kan godt tælle længere tid, når jeg kigger på det. Sådan der. Sådan der. Sådan der.
Og der we go. Easiest at. Jeg blev lige lidt trigget af. Ja, der var nogen opbevaret. One shot. Det var så også kort svag over for fucking electric, de har fucking guard, men på flying over water. Okay, lad os se her, vi har arbejdet med. Det er selv lidt og kompliceret ud. Jeg er sikker på, at der nok skal være en okay nem udvej. Okay, ingen deciderede pipes nedad, men jeg kan jo bare... Nej, det kan jeg ikke. Så jeg... Kan jeg håbe for den der lidt også? Tror jeg på det rette spor. Det er sådan noget. Bang. Easy peasy, lemon scatter easy. Så er dit hjem lige sat i, så... ja. Deres looks er lidt mærkelige. Det er alt, hvad jeg har at sige. Men meget andet end det, er det meget fint. To be fair. Okay, spark, that war turtle. Åh nej. Wow, that's pretty cheap, man. That's pretty cheap. Print plop, sure. Easy peasy. Kæft, man, jeg har mange starter på mig, eller? De er i hvert fald på Roblox, de her gym trænere. Jeg kommer aldrig til at bruge det alligevel. Så ingen grund til at læse Bibelen, bare for at den skal lære det. Mars Chomp, der løber vi ind i et fucking problem, som jeg kan gøre noget spændigt lige nu. Jeg kan stompe den dog. Jeg stomper den bare til død. Mm.
not get in that tank. In that fucking tank. Fucking tank. Shadow ball. Kill it now. Virkelig ikke, jeg skal fikse de her postits igen, hvis der går ud. Tror jeg ikke, jeg skal. Det er bedst, når der er, I tænker på de her videoer, bare lade som det er et fucking livestream, altså. Fordi det er sådan de længder, sådan der sådan der er i det, kan man sige. Ups. Jeg tror efter den her vandgemør, så tror jeg sgu, at jeg stopper. Så tager igen på et andet tidspunkt. Fucking hell. Jeg skib det her. Jeg ikke bare hoppe i, eller jeg står allerede parat. Åh, men for helvede det også. Lidt og irriterende. Jeg kan se på, at det var sådan her, det var. Yes. Næsten. Kæft, mand. Okay. Den der vej. Den der vej. Den der vej. Jeg skal bruge det ene lange rør. Der. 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 Der og der. Sådan. Jamen for helvede også. Vi kan ikke klare base, hvor jeg klarer på den ene af dem. Jeg tror, jeg skulle klare den ene. Jeg skulle ikke huske, at der er bikini dame der. Ja. Lapras, huh? Okay, han har kun lavpress. Det er fint, så. Sparker vi den. Det er fint. Det er så fint. Det er fint. Så fint. Og så, yes. Quentin. Okay. Noget af en fucking... Banger de her kider! Oh, one shot. One shot. Hyper-voice. Åh, den kan godt være god.
følge Highwatch eller smart. Ja, jeg må bare skifte med Vice. Fuck it, ja. Ja. Gorbis, er det ikke den der store krabbe ting der? Nej, det er en gigantisk fisk. Paradise! Ja, lov til at håbe. Så... Paradise. Eller dræb. Skald. Nu! Det der var ikke okay. Det der var ikke fucking okay. Fuck dig. Jeg var lige til at komme ud herfra. Shut the fuck up. Ja, jeg har et grimt dråb med ingen sky på, don't care. Skold. Jeg giver til min gavedås. Ja, ja, fucking bla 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 bla. Jeg er for galt til at give en fuck lige nu. Håber kraftigt, men du nåede godt. Ja, det er fint lige pludselig. Kald den Phoenix. Er det ikke sådan, man siger det? Det er, hvad jeg kalder den. Phoenix. Fordi den kom op af asket fra dens døende teammate. Så er jeg fucking electric poison type. Jeg er selvfølgelig med fucking ground. Åh, nej. Kæft med din monolog er lang. Så er det engang herinde. Fucking hell. Jeg er selvfølgelig, jeg er fucking overlevelet. Jeg kan da
godt mærke, at jeg ikke gør. Linda er i hvert fald overlevet deres fuck, men... jeg har virkelig lyst til lige at rige mig. Jeg tror på det, hvad jeg ser med din counter. Ja, det gør jeg lige. Så kan den video gå op på de der lækre 3 timer der. Det gør bare, at jeg lige splitter den op. Så den ikke er fucking 3 timer straight. Do I have to? Yeah. Typisk goofy ven, snart forelsket i pige. Pige er ikke interesseret i goofy ven, fordi han er rigtig goofer. Ej, hvor blev de ved med at være? Jeg har aldrig set kun én Pokémon. Står stærk nok. I'm sending you this, motherfucker. Hvad er det? Den kan sagtens teste din mærkelige vandbavian. Nå ja, han er en idiot. Okay, så er de race mit special attack med den stadie. Fint, jeg skal komme til at stige så mange levels lige nu. Jeg tykker lige på, at jeg kommer til at bruge det. Nidorino. Nidofinito. For også lige en lille Torchong. Tykker på, det stærkt. Okay, det var stærkt nok til at dræbe New World i et enkelt hit. Fair nok, okay. Okay. Playing with my feelings. What's slow poker for? No. I don't think you know who you're fucking with, Jake. Har du det hendes, du er? Så bruger en lille Torchong først. Bare lige for at sætte dem op. Det var heldigvis til critical.
Så det betyder, at den kommer til at gøre så meget skade der. Men det gør kraftigt stadig ondt. Okay. Det burde være neutral damage. Yes. Go Phoenix, go, go Phoenix. Shotgun. Easy. Never mind, jeg glemte, at shotgun var en drag, ikke? Den der fucking ting der. Jeg troede, at det var den der fossil der. Så hun er en fucking drag-type træner, hva? How nice. Så vi også havde ikke glemt alt om hende. Når hun giver mig en chance for at lave lige et bit ekstra setup med min... Virkelig. Hvad, du ståler? Du har intet på mig. Udover Sandtum. Det er vist allerede væk nu, ser du til. Sådan der, så burde det næsten... Næste være en fucking one shot. Resten begynder også snart at kunne følge med. Det er godt for dig, lille ven. I break you. Jeg kan ikke fatte, at den der er så stærk nu. Ja, det var lort. Du havde gode pokker, men det var lort. Måske skulle du sådan gå tilbage og tage nogle af de tidligere gems. Jeg kan ikke huske noget, som jeg tror ikke er en my. Jamen nu får mit fucking counter, det var rundt til at komme ud. Ah, men for helvede i to. Jo, mit fucking counter. Hvorfor er det altså insekterne? Hvorfor kan jeg ikke få noget? Hvorfor er jeg ikke noget godt? Okay. Det er et instaskift tilbage til fucking... Et eller andet andet. Ups, burde nok godt kunne tage noget. Much shot. Nej, det burde one shot. Det kunne godt dræbe, kunne det ikke? Okay, det gjorde det ikke. Okay, så gør vi det lige igen. Sådan der. Så ikke paralyzed. Poison powder? Fucking kidding, Pokemon.
Ugh. Not it. Jeg ved, at der er så mange bedre Pokémon'er her. Jeg går lige en enkelt lige ved de to, bare lige for lige at se, hvad jeg kunne have fået. Prøv lige igen. Vi begynder ikke at være så disappointed alligevel. Der viser lige til den her. Nå, tilbage og heal, og så afslutte. Nu må se, om jeg får knap til igen senere. Who knows? I don't. Men det betyder jo ikke så meget for jer, fordi I har ikke ventet tiden uanset hvad. Fordi I kommer sikkert alt til at være fucking langt før I overhovedet ser den her video. Især hvis jeg spiller den op, fordi det betyder, at der kommer til at være flere episoder af det her ugeligt. Whoop, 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 whoop. Det var det for den her episode her sammen. Husk at like, så gerne se mere. Subscribe for ikke at miste nogen af mine fremtidige videoer. Jeg vil se jer i den næste episode, hvad I laver alle sammen. Vi ses.